I går, der sad jeg og så en rigtig gangsterfilm. En polsk gangsterfilm. Inde i den her film her, det eneste ord, det må have været de nemmeste replikker at skrive ned, du ved. Hele filmen, det er bare sådan, you kurva, kurva auto, kurva this, you kurva, kurva, kurva. Der kommer deres bedstemor ind i filmen. What's up, kurva? Man ser, faren kommer ind, kurva. De går hen og giver hinanden hånd. Kurva. Alt handlede bare om kurva. Så jeg tænkte, okay, det må være positivt at sige kurva. Ikke på mit sprog, ikke på bosnisk. Men jeg tænkte, okay, det kan godt være, at der er lidt forskel i polsk og bosnisk. Så jeg går ned og handler ind i Brugsen. Og så tænker jeg skal lige prøve med nye polske ord. Så jeg går over til polakkeren. Excuse me. Do you like this kurva milk or this kurva turbok? Han kigger på mig, siger, you Polish? Jeg siger, yes. Så siger han til mig, I like this kurva turbok. This is the best. This is just for baby kurva, you know? Okay. Thank you, kurva. Så kigger han på mig. What did you say? Nothing. Thank you, brother. Og så gik jeg igen. Så jeg fik lidt ud af det. Jeg fandt ud af, kurva er også negativt ord på deres sprog. Damn, watch out.